Godt våben. Hvorfor kan jeg ikke få godt våben? Sådan der. Ja, jeg skal fucking købe. Heavy. Jeg tror, jeg tager shotgun. Bare for sjov. Altså nej, det er jo sindssygt. Jeg skal lige op. Let me. Åh, det er meget fedt at faktisk overleve den her map. Yeah, definitely. Skal jeg bare helvedes det langt væk. Shit. Damn. Trust no one. Alle de kan blive en zombie. Og hvis jeg bliver en zombie igen, ikke? Så rager jeg. Virkelig. Ja, jeg gider fandme heller ikke være en zombie til at starte med. I'll bare gøre være human. Damn. Det skete ikke, vel? Gå ham væk. Var det dig, der lige gjorde det der fælde? Skubber ham der. Fuck, hvor så du godt. Sådan. I'm the king of the world. Woohoo. I'm the king of the world. Ja, jeg er heroppe. Yes. Er det samme op? Ja, mand. Det tror jeg. Mega ja. OP. Vi kan skifte folk hændelse med det her. Bare sådan en spam shotgun. Bare sådan holdt våben ind. Vi larmer så meget, at jeg bliver nødt til at skrue endnu mere ned for at spille lyden. Jeg tror, det er nede på sit allermindste lige nu. Oh shit. Damn. Go away. Chris, duk dig. Hvad siger du? Duk dig. Nå ja, undskyld. Oh, yes. Det kører. Nej, det er hacks der. Dang. Det kunne være sjovt, hvis vi stod sammen og overlevede. Prøv at se Phil og mig op på top med det her Battleford skilt. Det er voldsomt. Fuck, der er mange efter jer. Zombies everywhere. Er det nogen der efter os? Eller bare lige glade? Cool nok. Hvem er det, der står derop? Åh shit! Nej! Nej! Piss! Hvad fanden? Der kom en anden hernede fra. Jeg så ham sgu ikke. Sådan noget damn. Pis. Ja. I'm going down. Oh, prøv at se der, No, piss! Piss, du vil godt gøre det. Hvorfor har jeg det her mærkelige våben? Hvorfor har jeg ikke min kniv? Nå, okay, vi fik ham. Hvor er den sidste ende? Han står derop. Han står derop. Det er voldtøgt panic. Fuck ja, yeah, mand. Fuck ja. Hehehe. Shit. Den hund skal da tage stille. Stang! Ej, vel. Oh my god. Okay, der er en det OP's bedre i det her spil. Den her map. Det er helt klart på næste gang. Jeg vil have en go. Oh, man, fuck, kom der op. I get it. Oh! What? God damn it! Så man får flashlight på lige det her. Så, han røg ud over. Yeah! Ah. Wow. Vi vandt! Awesome. Of course. What of course? Så det ikke særlig godt. Shut up, doggy! Let me get in there and win this game. Jeg købte en forkert våben. Okay, så skal jeg fandme til at væk herfra. Kan jeg godt love jer. Ikke bære freaking... I can do this. I can do this! Ja, er du nødt til at joine mig i mit hus? Hvor? Jo, jeg kommer. Jeg kommer. Men hvis du fucking bliver til en zombie, så smadrer jeg. Hvilket hus er du i? Det der... den sidste bid i sidste gang. You gotta be fucking kidding me. Der er en lige bag dig, Chris. What? Åh, shit, det må du aldrig gøre. Jeg kan fandme ikke komme derop. Du skal crouch jump. Jamen, det prøver jeg også. Goddammit. Du skal hoppe og så tryk. I know. Jeg ved godt, hvordan man crouch jumper. Jeg kan bare... Ej! I'll save you. Kill him! Pas på, der kommer nogen bagfra dig. Ja. Ham der. Åh, shit! Fuck. Det gjorde han så. Pas på foran dig, jeg skal nok... Ja. Reloading. Reloading. Jeg har et sygt våben, jeg kan godt drive ham væk. Hør det ikke reload? Behøver du godt, behøver du reload, Chris? Det ved jeg ikke. Ja, yeah, sådan, Phil. Eller, Lukas. Jesus. Nej, det er Phil! Nej, for mig! Nej! Jeg er en zombie nu. Er I efter mig nu, hva'? Godt så, Lukas. Så nu kan jeg fandme godt komme op. Nu kan jeg godt crouch jump højt nok. Hej! Og så Lukas, join os!
Hvordan? Fuck. What? Kom så. Jeg er faktisk syg nok, jeg kunne hoppe så højt. Den der glas. Har mig bombe på, han bliver snakket. Der er en i glasene. Yes. Jeg kan hoppe mod ham nu. Fuck. Ah! Jeg var så tæt på dem. Nej, jeg er død. Jeg er fail. Okay, jeg er tilbage. Run like a diamond. Selvom det er ikke det, de siger, men yes. Nå, så er det her, det sindssyge sted er. Ja, det ser det sådan ud. I'll get you, boys. I'll get you. Kom her. No. What? You assholes. Kom ind til dem. Nej, det gør ikke. Jo, det gør. Nej, det gør ikke. Jeg kigger op på jer. Nej, jeg kan skyde mig gennem glasset. Fuck. Det vidste jeg sgu da ikke. Så gang. Hvor er det henne? Nu kommer jeg. Hen ved glasset. Ej, de kan skyde igennem. Hvad fanden er det for noget hacks? Kan vi så ikke knife igennem? Let me. Hold lige det zombie, der kravler. Yeah. Kom ind, nej. Nej. Yes. Hvordan fik I ham? Det var bare sådan. Det er sygt. Han, lige da jeg kom ved siden af ham, så drabte jeg ham. Okay, nu skal vi kigge lidt derinde. Rush before fail. Jeg vil derned. Man kan bare lægge gulvet i stedet, tror jeg. Jeg er lige fandme også nede i det der glas noget. I'm already there. Okay, så. Oh fuck. Fordi det... Lad os alle sammen være herinde. Skal vi være hernede? Yeah! Er der nogen, der bliver zombie? Anyone feel a little sick? Having a little cough or something? Then get the fuck out. We don't want no zombies here. Ah, det er dem, der er blevet. Hvad laver du nede nu også, Phil? Lidt skræmmende. I'm looking up in your ass. Stop med at reload. Kom ikke ind igen. Blockering. Nej. Du er en zombie. Gå ud med dig. I vores øjne er du. Du vil altid være en zombie i vores øjne. Er vi ikke zombie? Ej, der står sgu en deroppe. Jamen, der stalker. Det er Chris. Han er fældet, der er også en zombie. Ah, der kommer en. Jeg er på den anden side. Damn. Shotgun regn. Shot fire. Ah, der kommer en op overpå. Fuck ham. Fuck ham af helvede. Jeg skal helt ud i hjørnet. Jeg skal sgu ikke nyde noget. Hvor er en af os dør alle sammen. Ja, nemlig. We stay together, we die together. Sådan er det bare. Ja. Der kommer en foran os, foran os. Nej. No. Die, you son of a bitch. Fik vi ham. Det var mit kill, what the fuck? Det er en zombie-krig, det handler ikke om kills, det her. Godt. Det er godt. Hvis vi overlever den her zombie-apocalypse, så vil jeg gerne sige, at jeg havde flest kills, ikke? Ligesom i Ringens Herre. Ja. That only counts for one. Altså, hvis du har været inde og se den, har du ikke? Jeg har været inde og se Hobbiten, ja. Altså, var den langtrukken? Nogle steder, ja. Det synes jeg. Der kommer en zombie! Ja. Frem med shotgun. På Facebook skrev du, at den ikke var så vild med den. Ja, nemlig. Det var jeg heller ikke. Altså, er den overhovedet på niveau med Ringens Herre, eller? Altså, jeg synes, at historien i Hobbiten er meget bedre end Ringens Herre-historien. Den er meget mere personlig. Hovedkarakteren er meget bedre end hovedpersonen. Men jeg synes ikke, at det var en god nok film til den historie. Okay. Jeg synes ikke, at det var ordentligt nok lavet. Det bliver komplimeret, at der også kommer to andre film, eller? Ja, jeg kan heller ikke lide, at de gik fra at lave to film, som giver fin mening, til så at lave en trilogi, bare fordi de gerne vil have en trilogi. Det giver ingen mening. Altså, så jeg håber virkelig, det er værd. Sjovt, fordi at Ringens Herre-bøgerne, dem synes jeg virkelig er rigtig langtrukne, hvorimod at Hobbiten den er mere sådan lige altså straight to the point. Ja, nemlig. Samtidig med, at der selvfølgelig er ordentlig, ja. Jeg løber af en dreng. Gå fuck. Gå væk. Skrid med et vej. Din pussy fed. Nej! Hvad fanden? Vi er ude af glasset. Undskyld. Hvad fanden sker der? Nej, zombie! Gå væk. Gå jorden under, fordi vores glas det. Ja, nemlig. Jeg vidste sgu ikke, man kunne fjerne glasset.
Har du aldrig spillet Glass Floor i CS 1.6? Det er vanvittigt. Okay, hvis det ikke er der glas på fjernes. Nej, okay. Jeg sad bare skud på dem, jo. You asshole. Var de alle sammen? Ah! Begge, de kommer begge sider. Begge sider, nej, den så bliver der. Vi går på den ene nu, så går på den anden. Obviously. Dygter du? Jeg sad. Sådan. De er døde. Slap af. Fuck, man. That was a close one. Ja, nu jeg kommer stod altså ikke, der kommer tre nu, nemlig. Der er næsten kun et halvt minut tilbage. Kom så, vi kan gøre det her. Ah, fuck. Bill. Should have gone with us. Nej, svom der. Bill, din forræder. Din forræder, Bill. Nej. You assholes. Det er faktisk meget sjovt, det her. Det er fucking sjovt. Jeg havde helt glemt det, jeg var her. Oh my god, mand. Det skal vi huske til en anden gang. Ikke for noget vel, men er der nogen, der ved, hvad der sker for den der lille baby-djævel der? Nej, det er fandme skræmmende. Nej. Hvad så fæssigt? You kidding me? Kom. Hvordan dræbte du mig? Kom nu. Hvis du bare blev ved os, fed, så er det aldrig skidt. No. Jeg fik dig, dit svin! Jeg! Oh, ja. Rage mode activate. Ja, nemlig. Hvorfor går vi ikke alle sammen der, hvor I to var for den runde siden? Jo, det gør vi bare. Jeg skal også nok lade være med at bringe en shotgun den her gang. Det er faktisk, fordi de er sådan lidt for langsomme, synes jeg. Ja. Okay. Phil, vi går derop, hvor ved Battleforge. Jeg glemmer ikke tid at købe våben. Battleforge. Glemmer du at købe våben? Ja, det er da rimelig fucking krise. I den første runde havde jeg da kun pistol. Du er også hardcore. Oh. Jeg kan fandme ikke finde ud af crouch jump særlig højt med humans. Det er kun når jeg er zombie, jeg kan bare gøre det ordentligt, synes jeg. Jump, så bliver det meget nemmere. Oh! Ja. Hvad fanden? Altid. Are you kidding me? Nå, men så dør jeg. Så dør jeg kraftigt med alle sammen. Jeg er ligeglad. Jeg er fucking ligeglad. Jeg er infektet hver eneste runde, undtagen sidste runde. Ja, nogle andre runder. Jeg er eneste. Jeg er fandme ikke, hvad så bliver heroppe. Hey, Phil! Ah, jeg godt den. Let's go kill some humans. What the fuck? I don't fucking know. Jeg lever mig lidt for meget ind i alt det her zombie-apocalypse noget. Oh, der er sgu da en fjende derovre. Eller, nej, hvad kan jeg se på kortet? Hvad fanden er det? En rød ting. Han er sådan... Shit. Nå! Hvad fanden var det? Er det en fjende? Nej, det er jeg det. Ved det ikke. Det var sådan en rød ting. I don't fucking know. Nå, det er det, vi skal lade. Der er to tilbage, det. Godt nok. Så ja, lad os se, hvad vi kan gøre. Okay. Jeg er væk! Au. Okay. Lad os bare presse igennem her. Kom så! En for alle! Alle for en! Ja. Det kørte som det. Yes. Sådan! Yeah! Zombie-terroristerne vandt. Jeg tager AWP den her runde. Fuck din tryhard, mand. Nå, drengen. Jeg bliver altså nødt til at smutte nu. Gør du det? Ja. Jeg har en aftale her. Ja, men det er jo lidt nitte, fordi du har Skype-opkaldt, så... Skal vi er ikke færdige med runden, men skal vi ikke bare cut den her, så? Fordi yes. Jeg skal alligevel også snart smutte. Ja, yes, zombie-bat-baner, de holder også virkelig lang tid. Ja, nemlig. Så vi slutter on a high note, så... Yes. Yes, så vil jeg... så tror jeg bare, jeg tager med at sige farvel, og... mange tak, fordi I så med. Håber, I kunne lide alt det her CSGO, og også det her zombie-gameplay. Og mange tak til Phil. Og mange tak til Lukas også. Husk at tjekke deres kanaler ud og alt det der good stuff. Vi havde det sjovt, formoder jeg. Medmindre at Phil han blev lidt sur over, at jeg lavede ham om til en zombie. Fedt så, et svin. Vi håber også, at I havde det sjovt. Indtil næste gang, så må I have det rigtig godt. Vi ses. Godt.